Hej alle sammen. Hej alle sammen. Axel og Peter her fra Rødgrønne Flødgames, og vi er tilbage i Minecraft. Og hvis I undrer jer over, at vores inventory ser lidt anderledes ud, så fordi på en eller anden måde, så fordi vi havde skiftet serveren til TechKit, og har skiftet den tilbage igen, så er der sket et eller andet galt. Vores inventory er blevet sat tilbage, men vores verden er heldigvis ikke sat tilbage. Så vi har lige spawnet, vi husker det, som om vi havde 6 diamanter. Skriv lige, hvis vi var et eller andet. Havde vi egentlig meget jern eller sådan noget? Hvorfor ringer min telefon? Havde vi meget jern eller sådan noget, Peter? Det er Peter. Vi sidder og laver noget. Gør du det? Det er stilen. Hvad hedder det? Jeg kan ikke huske, om vi havde noget jern eller sådan noget. Ja, det er fuck det, altså. Men diamanter, vi har lige spurgt 6 diamanter. Og så må vi håbe, altså jeg har lidt jern på mig, det kan vi gå ned og lægge. Jeg tror heldigvis, vi har rigelig jern, så det er ikke fordi, vi sådan mangler jern. Men det er selvfølgelig ærgerligt, hvis vi har mistet noget. Så hvis I kan huske et eller andet, vi havde meget af, så skriv det lige i en kommentar. Så kan det være, vi spawner også det, når vi... Jeg havde meget TNT, kan jeg huske. Nej. Men i hvert fald, så skriv det lige, fordi vi kunne ikke rigtig selv huske, hvad vi har. Og vi har lige prøvet at kigge lidt på videoerne. Ja. Men, jeg mangler mad. Så skriv, hvis I synes, vi mangler noget, som vi havde, eller et eller andet, fordi så... Vi skal snart til at lave noget mere brød. Det tror jeg, vi skal til at gøre. Vi har masser af jern, så det er ikke et problem. Ja, har du noget jern, så putte ind i den her ovn, så koger vi det. Ja, sådan der. Det var det jern, jeg havde. Nogle guldbar, noget redstone, nogle mærkelige ting, noget... Jeg har et guldsvær. Pisteren. Hun lægger også til en tin der i. Det gider ikke at gå rundt med mere. Togskinner. Det er over i den her kasse. Er det ikke noget med, vi har togskinner? Jeg tror lige, jeg går op og reparerer min, mit svær lidt. Ja, gør det. Det har ikke så meget liv. Jeg er bare også ved at ligge. Min bue mangler også. Hvad skal man bruge for at reparere en bue? Tråd eller sådan noget? Aner det ikke. Vi har masser af det, hvis det er det. Jeg tager noget tråd med op. Jeg gør det. Jeg ved bare ikke, om jeg har levels nok til at reparere egentlig. Nå ja, man skal jo også bruge levels, hvis det er faktisk det. Ved du hvad, jeg går lige ned og tror jeg tager farmen, Axel, fordi at vi mangler brød. Mad måske? Okay, så gør det. Jeg kommer ned og hjælper lige om lidt, jeg skal bare lige ordne det der. Yes. Åh ja, vi mangler jo stadigvæk at lave de andre farmer færdigt, det er sgu da rigtigt. Jeg ved ikke, det der plus... Det koster 9 at gøre det, det har jeg ikke engang råd til. Så snyd lidt og gå over og tage nogle XP bottles. Jeg kan også lige prøve at se, hvor meget det koster at ordne min bue. Som vi ikke selv har spawnet, det var nogen, der bare helt tilfældigt var der. Eller noget. Ja, helt sikkert. Okay, jeg ved ikke, hvad, men jeg tror ikke, man kan reparere en bue. Nej, mener jo, så skal man tage en bue. Og putte en bue, det er lige meget, så finder jeg bare en ny bue. Når den går i stykker. Eller får en ny, en charged bue af et skelet, når man tilfældigvis slår dem ihjel. Mm-hmm. Okay, jeg skal så op og hente det der. Jeg har noget bøf på mig lige pludselig. Bøf! Vi skal også ud og holde, hvad hedder det, slå køer ihjel og avle nye køer. Det lyder så brutalt. Ja. Slagte dem. Burde vi lige komme med informationen om Dark Soul 2 også? Nå ja, det viste sig, at Dark Soul 2, de skrev, at man kunne spille co-op, men det synes jeg lidt var lidt mærkeligt, at de skrev det, fordi det er ret svært at spille co-op. Man skal gøre alle mulige ting og sådan noget. Det spil er generelt monstersvært. Så, For det første, så skal man have et eller andet sted hen og få en sten, sådan til man kan spille co-op. Og hen til det sted er der ret langt, og man dør ret meget. Det er i hvert fald ret svært. Det er Dark Souls. Det er spillet, der handler om at dø. Det er bare ærgerligt, det lavede sådan. Det kunne være, fordi vi kunne godt tænke os sådan at spille det sammen. Sådan fra starten af at dø sammen. Ja. Det er kedeligt, at det er rundt at dø alene. Så skodspil. Så Dark Souls, det er ikke noget, der kommer. Let's play. Men så er vi kommet, så er det nemlig sådan, at hvad hedder det... Det spil, der hedder... Hvad er det, det hedder, det der, Don't du spiller? Starve. Don't Starve. Det kommer som multiplayer i en update snart. Så jeg køber det, når det kommer multiplayer. Og så Peter og mig, vi laver et multiplayer-let's play af det. Yes, er bare rolig. Jeg spiller også videre på mit eget. Og Peter og jeg spiller også sin egen færdig, men... Det er selvfølgelig... Det bliver rigtig sjovt.
Det glæder jeg mig til. Jeg så Peter, han skal lære mig alt om det spil, for jeg har aldrig brugt det spil, jo, så det bliver rigtig sjovt. Det bliver her godt, så du må ikke engang se noget om det. Jamen, jeg har aldrig... Peter, jeg så hvad gør den der? Dammit. Jeg har ikke noget, det kan hvordan gør man så med det der, når man dør i det? Fordi når man dør, så plejer man at være død. Så jeg ved ikke, det kan være, man taber, når en dør eller eller andet. Ellers kan man måske revive hinanden, jeg ved det ikke. Det er jo så det. Det er nok med revive, det vil give mening, ikke? Jo. Men så kan redde hinanden op, fordi så bliver man nødt til ligesom at hjælpe hinanden. Nå, jeg kommer ned til dig også. Yes, jeg har lige lavet en masse brød og det hele, så det er gjort. Nå, og der er også ordnet af det hele andet. Ja. Men det er jo fedt. Yeah. Så det er bare luksus. Hvad var det for noget andet, vi ville så dernede på den anden mark? Var det gulerødder eller noget mere? Ja, jeg tror det. Hvad for gulerødder har vi? Det må være det. Kan vi godt så rå kylling? Nej, desværre. Det kunne også være nice. Det kunne også være sejt, bare sådan en kylling, der sidder fast med roden. Det man kunne gøre, ikke? Det var, ja, at man lavede sådan en... du ved godt, de der trakte der. Hvis man nu lavede 4-5 af det, eller 6 af dem, sådan, så man ligesom kunne lave sådan en firkant på... Har jeg noget copperstone eller et eller andet? Jeg har noget... Jeg tror, jeg er lidt med, hvad du vil. Sådan her, ikke? Måske sådan 3x3 gulv med dem, ikke? Ja. Så kunne man kaste høns ind ovenpå. Så kunne man få altså æg, det jeg mener. Så ville lige lave unlimited æg, og så kunne man lave et rum ved siden af, hvor man smed alle de der høns æg ind, og fik, hvad hedder det, høns ud af det. Mm. Og så kunne man vente lidt, og så kunne man slagte dem. Ved du hvad, det synes jeg faktisk var en god idé. Skal vi ikke lave sådan et rum med det samme? Jo, men lad os, så jeg laver, vi skal have lavet trakte. Hvordan fanden er det, man laver trakte? Ja, skal vi ikke lige lave rummet først? Jo, okay, men lad os finde en af etagerne, der er rigelig plads. Vi finder bare et sted, vi laver os. Jeg ved, hvor vi gør det. Vi gør det lige over lavarummet. Kokkylling. Elsker det. Hvor fanden er der plads ind? Peter, kom her. Det her, det er vores andet rum. Hvor er du henne? Lidt over dig. Nå, der. Okay, nå, du gør det her. Nej, der kan det ikke gøres. Du kan ikke grave ind til højre. Herinde, der er vores beboelseskvarter, så der kan vi ikke gøre det. Ser du, hvor man ikke kan kravle ind til højre? Nej, for det bliver ikke... Højt nok, okay. Højt nok. Hvor bredt er det her? Der er lava her også, så det gør det lidt farligt. Hvor langt går den her væg ind? Den går 2 ind. Så det vil sige der. 3. Den der så der. Men ville vi synes, det var fedt, hver gang vi fester og hører på høns? Ej, okay, det er måske ikke fedt at have det liggende lige her nu, når du siger det. Det skal være, ved du hvad, vi putter det ned i ved farmen dernede. Ja, lad os gøre det ned ved farmen. Der var sgu da også, prøv at vente, der er ikke her. Der er faktisk en etage her, der ikke er lavet noget, sej. Ja, her der er ikke rigtig lavet noget, men vel? Men lad os nu holde det ned ved farmen. Nej, prøv at se, jeg husker det da som om, at vi havde en etage, hvor at, og der var sådan en kogemaskine. Jamen der skal den ikke være. Hvor er den henne? Den er oppe ved beboelse. Det her. Nej, det her skal det ikke være. Ved du hvad, vi smider den ned ved farmen, Axel. Der har vi altså masser af plads og noget. Der har vi i hvert fald masser af glas her, nu synes jeg. Og jeg tænker, om vi skal smide den på den fede sti, vi har lavet op til køerne, sådan til vi faktisk holder det sådan lidt sammen. Okay, nu er jeg slet ikke med om, hvor vi er henne. Gå ud til køerne. Jeg går ud til køerne. Move. Det kan være, vi lige skulle sove, så vi ikke bliver sprunget i luften. Det er dag. Nå, okay. Jeg går rundt ind i en klippe, hvad fanden ved jeg? Jeg går rundt og leger dværg. Ej, det var faktisk... Sorry, hvis der er nogen, der er dværg, der ser med. Det var ikke sådan en... Min ond... Det er sådan yeah. Dværg, som jeg ringes her, dværg. Ja, lige præcis. Nej, men det er smukt. Godt lige, vi har lavet hej. Hvor er det smukt, det her? Hvor er det smukt? Ja. Men jeg tænker, derinde, hvor du er, altså... Det var jeg ved herinde og gør det her. Nå, på vejen. På vejen. Der er jo masser at tage hul på. Hvorhenne skulle man komme ind på, hvad der er inde i en klippe? Gør det her. Her. Lige der. Lav det 2 bred, sådan til man, eller hvad? Sådan til man bare kommer ind. Ja, lad os prøve at se, hvor langt vi kan grave ud her. Du kan grave ret langt. Tydeligvis. Fordi der er jo ikke noget, der er jo ikke engang den der gang, vi har imellem eller noget som helst. Nej, vi er også nede i jorden, så. Hvor meget sagde du, nu skulle være 3x3 eller sådan noget? Ja, men vi skal jo så, hvad hedder det, det skal være 2 rum, så det giver jo mening, at det ene rum er til den ene side her. Kan vi ikke lige gøre loftet lidt højere? Jo, kan vi ikke få noget lys også? De der 2 skal være der.
Se, så det skulle være 3x3, men der skal selvfølgelig også være en væg og en dør, ikke? Eller sådan en låge. Vil du være, jeg laver lige... væggen. Har jeg ikke en skov? Vil du være sød at gå ind med dig? Jeg har ikke nogen skov. Det var ikke meningen. Vi laver lige væggene cobblestone bagefter også, tænker jeg. Herinde. Cobblestone? Stone? Ja, det er det, jeg ved det ikke. Vi laver det rigtig stone. Åh nej, så skal vi have mere af det der. Axel! Hvad for noget? Vi skal have mere af det der. Nå, det behøves vi ikke. Vi kan bare lave en dør. Jo, det skal se ens ud. Okay, men så skal det kun være den her. Herinde, ja, det skal kun være herinde. Ja, der skal det ikke. Se, så her, det bunden her, det skal være lavet ud af de der trakte. Så skal der egentlig bare lige være lys herinde. Der kunne vi bruge noget glowstone. Har vi ikke noget glowstone, du så godt ud herinde? Jo, skal jeg lige finde det, mens du lige laver det andet rum også? Så? Og noget, det skal være lidt industriagtigt. Så herinde, der laver det lidt større, og det er så bare blive voksen rummet. You're going to grow up. Nå ja, vi kan jo lave en maskine, der selv skyder dem ud, kan man ikke? Jo, det tror jeg faktisk godt, vi kan. Kan man ikke? Men så skal man bruge traktene til at flytte det. Traktene kan man så gøre sådan, så det bliver flyttet ned. Hvor er min mobiltelefon henne, når jeg skal bruge den? Shit, mand. Vi skal bruge mange traktene, men det kommer til at blive fedt. Vi gør det. Vi har masser af jer. Glowstone. Åh, vi har masser af glowstone. Fedt nok. Haps. Nå, gik han helt. Where are you at, bro? Hvad var det, jeg ellers skulle have? Jeg skulle have glowstone. Og mere stone, højst sandsynligt også, skal jeg bruge. Det er bare cobblestone. Nej, det er oppe i den anden kasse. Kan du så slippe, mand? Hvad skal jeg slippe? Det var en nødledning. Hvad hedder det? Jeg skal bare lige have den der, så jeg kan se, hvordan man laver ting. Traktene kan flytte, og jeg tror, der er sådan en, der hedder en dispenser. En dispenser vil jo kunne kaste det ud. Ja, så det er bare en dispenser, vi skal have. Det er en dispenser, og så laver vi bare en redstone-ting. Et redstone-circle, der starter det. Så skal bare... Der bare klikker og siger klik, når den ikke har noget. Det er det, vi gør. Det er sgu det, vi gør. Jeg tror faktisk, hvis vi bare sætter en kiste... Nej, det behøver man ikke engang. Det skal bare være, at der skal være en trakt i midten, og så skal være trakte hele vejen. Du skal se, hvordan det ser ud, før du kan se det. Ja. Jeg kan gætte mig til, at vi skal lave mange. Prøv at se, der skal være en trakt i midten, fordi så tror jeg, alle de andre, de kaster ind til den i midten. Det kan de godt, ja. Så skal vi bare sørge for, at de binder ind til dem, så det vil sige, vi faktisk... Og det gør man ved at holde kontrol ind. Vi skal have 7 trakte første omgang. Ja. Fy for salen. Okay. Og det skal jo også transportere over det andet rum, så vi skal faktisk have ret mange... Nej, fordi så gør vi sådan, så de alle sammen bruger ind i en trakt, så kun en traktrør, der skal derhen. Ja, et traktrør. Nå, kan man lave rør? Hvis du sætter en trakt i forlængelse af hinanden, så bliver det til, hvad hedder det? Okay, og de kører bare helt af sig selv, de skal ikke noget. Ja, så kører det igennem, ja. Nå, her Axel, der var glowstone til dig, ved du hvad? Kan du lige fortælle mig, hvordan man laver sådan en trakt der, så går jeg i gang med at lave nogle af dem. Skru kister, det er kister, og så jern. En kiste i midten, kunne jeg forestille mig, og jern udenom måske? Jamen, prøv at godt begynde at lave kister i hvert fald. Få fat i noget træ. Hvor fanden er... Få fat i noget træ, yes! Hvor fanden er Minecraft Explorer? Jeg tror også, man kan lave sådan en, som ikke er en dispenser, som bare stiller tingene, i stedet for at skyde den ud. Så slår de ikke hinanden ihjel med æggene. Dog skader æggene ikke rigtig noget. Hvis du bare får den til at skyde æggene ind i væggen, og de bliver klikket ud på væggen jo. Nå ja. Så falder de jo bare ned. Building blocks, manufacture blocks. Hvad var det, jeg gik efter? Mekanismer. Hvorfor har vi aldrig noget træ? Den anden hedder bare en cropper. Fordi vi gider ikke at gøre hopper, hedder den, en trakt. Okay, du skal bare have en kiste i midten, så ude i, hvad hedder det, højre og venstre side, der skal der være i de to øverste. Og så der skal der være en under kisten. Jern altså. Jern. Bare. Okay, ja. Jeg tror, jeg forstod lidt af det. Forstod du det? Jeg forstod det. Det var lidt svært at forklare. Og jeg bliver ved med at krave ud. Ja, fint nok. Jeg skal ikke engang i biografen i aften. Fedt nok. Fedt. Nizzle mig fizzle drizzle. Nej, så kan jeg bare blive hjemme. Yay! Jeg gad heller ikke. Kender du godt det der med, at man havde lovet sin kollega, at jeg vil gerne med i biografen, ikke? Bla bla bla. Men man gider teknisk set ikke. Kender det rigtig godt. Duf.
Lad mig se, jeg tror faktisk, vi bliver nødt til at lave det andet lidt længere nede. Men, og ved du hvad, så er jeg altså lige glad, Axel, så de høns, der går oppe i vores hus, forsvinder. Dem har du da slået ihjel, har du ikke? Nej, der er en mere et eller andet sted. Jeg kunne lige høre, der var en, der gik på sådan en knap der. Nu her igen. Au! Hørte det derop? Ja. Fint. Jeg vil bare smadre en creeper. Den lavede et lille hul. Den lavede et stort hul. Hold nu op. Så. Tror jeg reparerede det. Au! Okay, det er sgu også en smart måde at komme ind i vores base på. Det var bare det. Der er seriøst så mange veje i vores hus til at komme ind på, så det er helt uhyggeligt. Ja, jeg bliver helt forvirret, da jeg kom ud her. Jeg spørger sådan, hvor hårdt er det huset? Nå, hvad hedder det? Okay, 7 kister. Det er... Man kan også bare se, det sådan, det er sådan bygget her. Sådan. Fint nok. Fint nok. Hvad hedder det? Så kommer det ligesom ud her med de der hobbits. Vi kan starte med at lige prøve at se, om det rent faktisk bliver transporteret videre. Har du, hvor mange har du lavet af dem? Jeg har først lige skaffet 3 nu, jeg er i gang med at lige... Vi skal have 7, 8... Jeg har lavet 7 til at starte med, så må vi lige se. Hvordan var det, du sagde, at jernbarnene skulle ligge igen? Kisten ligger i midt, ikke? Ja, og så skal der ligge... to unge på... Nej, to i hver side, og så en i bunden. Nå, okay, sådan. Nej. Det er jernbar, ikke? Jernbar. Kisen i midt med. Jeg skal nok lave dem. Hvis du bare giver mig ting. Jamen, jeg vil gerne vide, hvordan man skal lave det. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal forklare det. Kisen er i midt med, ikke? Okay, kig på din, hvad hedder det, på dit numpad, på dit, hvad hedder det, på dit tastatur. Ja, 5'eren, ikke? 7, 4, 9, 6 og 2 skal have jernbar i. 7, 4. Og 9 og 6 og 2. Okay, på den måde. Og så skal nummer 5 være inde. Hvorfor fanden har vi aldrig tænkt på det før? Ja. Vi har lært noget nyt nu. Det er den nemmeste måde at forklare nogen på, hvordan man gør noget i Minecraft. Sådan der. Jeg har lavet 7 trakter her. Værsgo. Vi skal have flere. Okay, jeg laver flere med det samme. Hvis jeg har 3 til det. Der er en høne her. Den kan vi tage med ud. Kom. Kom her, hønebøne. Tag den med ud. Du kan dø, dit lort. Nu har jeg stillet den herude. Vi skal lige have flere jernbar. Så skulle jeg kunne... Jeg tror også, vi skal bruge en kiste, faktisk. Okay, en kiste for sig selv. Fint. Nej, det skal jeg nok lave bare roligt. Okay. Tror jeg, hvis jeg har nok... Jeg har 7 stykker træ, så du vil kun mangle 1. Jeg tror nemlig, vi skal gøre sådan her til at starte med. Okay, så siger vi en trakt. Hvor fanden gjorde vi dem der? Husk at lægge jernet fra dig, Peter. Yes, I gjorde det. Fordi jeg dør aldrig med jern. Det er aldrig okay, så hvis jeg nu smider... Hvad har jeg? Jeg smider noget glowstone dernede. Har du set, om de alle sammen peger ind til den? Okay. Nej, men nu er jeg bare afprøver bare lige, om det ryger ned i kisten, men det gør jeg det. Jeg har faktisk en høne, der står hernede og... Ja, det er det, jeg sagde, jeg lukkede hønen herude. Okay, fint nok. Så hvis vi nu gør... Jeg dræbte den lige, sorry. Sådan der. Sådan der. Okay, hvis jeg så smider... Har du... Nej, den går nedad, Axel. Den går nedad i trakten. Du kan se, hvad den gør. Den går nedad, så den er ikke sat rigtigt, den du har. Okay. Så måske skal de sættes... Jeg har også nogle
Nå, nu kan jeg godt huske, hvad det er, det skal gøres. På, vi fjerner lige den i midten der. Det er de der trakter, jeg skal selv slippe på. Ah, der er døde kraften af dem. Hvor røg den? Se, den kører der ind i der. Prøv at se. Den kører ja, ja, den kørte ind i den. Ja, det gjorde den sgu også. Det kunne jeg sgu ikke se. Men se, hvis vi nu gør sådan der. Nu lægger den bare derinde, fordi den ikke kan komme videre. Vi sætter lige en trakt mere. Prøv at vente. Kan du ikke lige give mig traktene, og så, hvad hedder det, lad mig lige mig prøve at sætte det op, sådan som jeg regnede med, at man skulle sætte det op. Min... Sådan der. Jeg sådan der. Jeg laver ikke mere fjolleri nu. Nej, nej, mor. Okay, så lad os se. Og vi burde måske også fortælle, hvorfor at der ikke er kommet Minecraft ud i... Ja! Yeah. Way long. Synes du ikke, vi skal der sådan? Jo. Og det er egentlig meget enkelt og nemt. Hvorfor, jeg har mange, hvorfor mangler jeg så mange trakter lige pludselig? Nå, de er rundet igennem trakten selvfølgelig. Af at mig og Axel ikke lige har haft lavet så meget Minecraft eller noget sammen generelt. Axel har styret showet lidt i et stykke tid. Det er fordi, at først var Axel i gang med at lave alle sine eksamener, og jeg var også i gang samtidig med at lave min eksamen. Og da Axel var færdig, så var der, det var da det var en uge tilbage, var det ikke sådan, eller sådan eller andet? Jo. Jo. Hvor så... Prøv lige at tjekke, om der var jeg tråd dernede, det gør der. Hvordan okay, kommer så... man dernede, hvor du lige har gjort det der? Den her vej, kom. Det er fordi, jeg tænkte, det, man kan jo ikke køre det opad, tror jeg. Eller det vidste jeg ikke, det tror jeg ikke. Så i princippet, så skal vi have en der trækker ud af der, jeg ved ikke, der hvordan var, der var ni trakter her, bare så du ved det. Ja, det vil jeg gerne have nogen af. Det er fordi, de røg dernede, hver gang jeg har smadret nogen. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, man kan lave dem sidelæns. Det ved jeg ikke, hvordan man skulle gøre det her. Ja, det kunne man nok godt. Prøv at vente. Så hvis jeg nu laver en, prøv at vente. Det her, det er test. Nu har du taget alt det, der var dernede. Ja. Hvis jeg nu gør en sådan her. Hvis jeg så smider en torch ned i den. Den er væk, torchen i hvert fald. Torchen ligger ned i kisten. Okay. Så kan vi se. Okay, så prøv at tjekke, om der kommer en torch til nu. Ja, der. Og prøv lige at tjekke igen nu, om der kommer en til. Ja. Fint nok, okay. Så gør vi. Okay, er du klar? Ja. Kommer der en til nu? Ja. Fint nok. Og er du klar? Ja. Der kommer en til. Yes. Jeg skal bare have en masse æg. Så skal vi... Så kan vi... Prøv at se, så tror jeg, at tanken er, at hvis du lige flytter dig... Så kan jeg vel bare gøre sådan her, og sådan her. Nej. Jo. Kan du det? Prøv at... prøv at komme med en... Eller også skal den være nedenunder, det ved jeg ikke. Skal jeg prøve at smide noget i, og så se, om det ender i den trakt? Jamen, det gør det nok ikke. Det skal nok være nedenunder. Eller skal det have redstone? Jeg ved slet ikke noget. Sådan der. Jeg har smidt en ned, Axel. Prøv at se, om der får noget nu. Jeg smider et stykke jord, se, om den er i. Nej, det ryger ikke videre. Den skal vist nedenunder kisten, Axel. De skal vist nedenunder kisten, for ellers så tager de det ikke ud af kisten. Okay, you know. Så gør vi. Så skal det her lige graves en gang lavere. Det er godt, der er masser af plads til. Det, så kan de pludselig heller ikke være lukket så meget inde hernede. Så laver vi en ordentlig stort hul, de kan kunne løbe rundt i og være. Altså her? Ja. Altså, du... Hvad fanden er det her? Hvad for noget? Vi har lukket noget af her. Det har jeg lige lukket af. Nå. Det er jamen... sådan, så der ikke kommer alle mulige zombier ind og... Okay, og der er ikke nogen anden vej... Haha! Axel! Ja? Du har fundet en fejl i din plan. Der er hul i taget. Hul i taget? Og hul lige her. Jeg kan ikke komme op. Må jeg se, hvor der er hul? Jeg har repareret det nu, men der var hul der. Ja. Det var der, jeg faldt ned, fordi jeg endte her, og så var sådan, hvad fanden, der er en dør. Kan jeg komme ind her? Okay, fair nok. Vi skal også lige have lavet en dør, sådan at man kommer ud dernede. Hvis man nu skal det en vej på et tidspunkt. Ikke fordi jeg tror, vi skal det. Der har vi jo været. Så skal vi bare bruge en masse trakte mere, tror jeg. Lad os lige... Hvor mange trakte mere? Nu bliver det puttet ned i den der, og hvis jeg putter den der. Åh. Oh.
Jeg tror faktisk, vi har et problem med det der, for jeg mener kun 13, de kan bevæge nedad eller til siden. Men de skal jo også bare betages til siden. Jamen, jeg tror ikke, de kan være sådan på den måde. Har du en kiste til? Det kan være, at de skal have en kiste i den ene ende for at vide, at de skal have. Har du noget træ? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet? Og der er en work table her. Skide godt, så kan jeg godt lave en. Værsgo. Tak. Hvis, jeg ved, at man kunne... Oh. Det er fordi... Men ellers må vi jo bare lave det nedenunder. Det er jo jeg tror, det er nedenunder, ja. Du skal lave det nedenunder. Og så kører det lige direkte ned i sådan en, der skyder dem ud, og så er det det. Ja, okay, så laver vi bare provins. Så skal vi bare lige have noget mere plads her. Ja. Så bliver det ikke så ergonomisk. Det behøver jo ikke engang at være særlig langt nede, egentlig. Så laver du en dispenser? Ja, jeg vil lave en stige hernede til også. Eller lave en C-aksel, sådan en stige. Nå, ja, okay. Nu var der jo en indgang der, men det er fint nok. Så kan vi i princippet bare sætte dispenseren her. Lige her, så behøver vi ikke at have flere trakte. Nej, det kan du sagtens. I stedet for kisten, ja. Ja. Skønt, kan du huske, hvordan man laver sådan en? Nej. Okay, jeg skal lige på min Explorer Pro. Dispenser. Det er noget med en, jeg tror faktisk bare, det er en... Hvis jeg husker rigtigt, så er det en... Ja, det hvad hedder det? To skal have, hvad hedder det? Redstone. Copperstone, 1, 4, 7, 8, 9, 6, 3, og så en bue i midten. Jeg tror, at buen skal være ubrugt. Yes. Det skal jeg nok finde ud af. Du siger, hvor skulle copperstone være? Hele vejen rundt, bortset fra i midten i bunden. Bortset fra 2. Alt andet end 2 og 5 skal være, hvad hedder det? 2 og 5, okay. Så det er en redstone der, og en bue i midten, var det sådan? Ja. Ikke en bue nedenunder, vel? Nej, redstone i bunden. Det skal være en ubrugt bue, jo. Det sagde jeg aldrig, hvad? Ubrugt, sådan der. Yes, har jeg lavet den nu. Skide godt. Fint nok. Har du den med? Jeg tror, der ligger en masse æg op i, hvad hedder det? Mange af vores kister rundt omkring, tror jeg. Ja. Vi skal også have lavet sådan en... jeg har sgu da stiger på mig. Nej, det er ikke stiger. Det er spor. Det er stiger. Der var æg her. Thank you. Sådan der. Æg i nogle af de andre kister. Ja, vi er jo af, Peter. Det her er så også slut på denne episode. Vi må fortsætte i næste episode. Yes. Tusind tak til alle, der så med. Husk at give videoen et like, hvis I kunne lide den. Og for en til foretrukne, hvis I kunne tænke jer at se den en anden gang. I kan også subscribe til Rødgrød & Flydgamers for at se mere af de skøre videoer, vi laver. Og så har vi også en Facebook-gruppe, man kan synes godt om, hvor vi skriver latterlige beskeder, og man kan skrive personligt til os, hvis man har noget, man vil spørge om. Og så har vi også en Steam-gruppe, hvor man kan som man kan synes godt om, hvor at, når vi for eksempel laver nogle begivenheder med, at vi mangler en til CSGO eller et eller andet mærkeligt, så handler det om at være første mølle og komme ind. Og så har vi også en t-shirt-side, man kan tjekke ud. Og så har vi så også verdens mest fantastiske ting, der er opfundet en Google Plus! Yeah! Som I også kan synes godt om. Og det gør ikke noget. Men bare gør det. Det ved jeg ikke hvorfor. Men den skal bare være med. Ja. Yes. Hej hej. Hej hej alle sammen.